Jamen, velkommen til Familieværkstedet i Østergade 69. Her holder familier til, som har lyst til at få et udvidet netværk, som har lyst til at samtale med andre familier, og som har lyst til at sådan beskæftige sig en lille smule med sig selv og sit familieliv. Der kommer cirka sådan mellem 50 og 80 mennesker hver eneste gang, børn og voksne. Her spiser vi sammen, vi har også nogle aktiviteter, og vi afslutter også altid med kaffe og lidt sødt til ganen. Og vi har altid plads til flere. Så kom, hvis du har lyst til lidt mere netværk i din familie. Jeg er kommet i huset lidt over et år sammen med min datter nede ved Frelsens her. Jeg kommer her mest for at være social med andre, da det har været lidt svært for mig, efter jeg er flyttet hertil. Og så for at blive social og være sammen og se, hvor det går henad. Få nye bekendtskaber af det. Jamen, jeg er rigtig glad for at komme hernede og få også hjælp og støtte, hvis der er det mindste altså derhjemme, som jeg lige har brug for noget snak omkring i hvert fald. Så. Og har du lært nogen at kende hernede? Jamen, det har jeg, og det har jeg også gjort, at man får nye venner og bekendtskaber i hvert fald. Også derhjemme. Familieværkstedet er for alle, der har lyst til fællesskab, for alle, der har lyst til at have et udvidet netværk, og som synes, at de måske mangler det. Man skal ikke visiteres igennem kommunen, man kan bare komme i Østergade 69, og så kan man få lov til at være en del af fællesskabet. Familieværkstedet er bare blot en del af vores palette i hele huset. Der er også alle mulige andre typer grupper, så kom endelig og hør om vores tilbud.